Benjamin, Ja. min gode ven. Yes. I mange år nu. Endelig. Shit, mand. Endelig podcast-universet. Benal vinder P3-prisen for at være en modig og kompromilløs original, som aldrig tager den lige vej, men hver gang sætter sig selv på spil og udfordrer sit publikum, lyder det i begrundelsen. Det er min intro til dig. Det er fedt. En god begrundelse. Det er gode ord, og det er også meget rigtigt på en eller anden måde, så det er bare sådan, okay. Glad for, at der er endelig nogen, der sagde det, og glad for også, at du gentager det. Ja. Jeg overvejer at få det som en tatovering over lænden. Ja, jeg har også sådan et oplæg med nogle gange, når vi er ude og fortælle om Sat af, så bruger vi faktisk også quoten fra juryen, som fortalte os, da vi vandt TV-prisen. Så den er, det er sådan en ting, hvor de virkelig går op i det, ligesom når du går op i din lyrik, ja. Så sådan en jury, de skal skrive sådan en omvendt kliché-ting omkring en, ikke? Jo. Det er afsnit nummer 3 af podcast Rejsen, og vi er sammen med Benjamin fra gruppen Benal. Yes. Kalder du dig selv stadig Benja, egentlig, hvis du går solo en dag? Eller er det Benjamin Hav? Det Benja, det var i de gode gamle startdage, hvor jeg tænkte sådan, det skulle være sådan lidt specielt. Det er lidt mærkeligt. Det er ikke alle, der ved det. Der ligger der nogle skamfulde ting på YouTube, hvis man lige går ind og... Men det er en del af rejsen jo, apropos. Og sådan er det, men nej, nu er det mere... Jeg føler det mere sådan en til en menneske-ting, også ud over sådan hip-hop-dormerne, og så jeg tænker sådan, Benjamin er jo bare sådan en... Det er jo det, jeg bliver kaldt, og jeg hedder faktisk også Mads, det er der ikke så mange, der ved. Mads til fornavn, Mads Benjamin. No. Og min mormor kaldte mig Mads, så i det første par år af mit liv, så var det sådan Mads, men... Er det så det, dit navn bliver, når du en dag går solo måske? Mads B. Men det er jo ligesom Mads Bo fra Flake, som vi også har haft med ude et par gange, så det går nok heller ikke. Har man spillet lidt fodbold med? Ja, er han god? Ja, men han er sådan en rigtig target man. Ja, okay. Så man skal spille op, og så sparker han bare som en hest. Ja, jeg kunne godt forestille mig, han er god. Og synger fucking godt. Han synger godt. Du har lige vundet en DMA. Det er rigtigt. Fuck, hvor sygt. Det er rigtigt. Jeg hentede den lige faktisk i går aftes over hos Mikkel fra pladeselskabet. Jeg havde været sådan lidt cool, sådan, fordi jeg var jo ikke at tage imod den. Jeg var derinde, men så var jeg på toilettet, da den blev overragt. Og så kom jeg ud fra toilettet, ind i KB-hallen, kunne jeg se op på balkonen, kunne jeg se Magnus, der sådan lige går væk, sådan siger tak, og så går med DMA'en i hånden. Og så da jeg kom ned, var det sådan, shit, det er jeg fandme ked af. Og det var ikke med vilje. Der var mange, der troede, fordi sådan jeg laver sjov. Ja. Men det var virkelig ikke med vilje. Men der var jeg også sådan lidt, nej, okay, du beholder den, og det er jeg ked af. Og sådan. Men så fandt jeg ud af, Mikkel fra Label havde den. Og tænkte, fuck, altså, det er jo en DMA, det vil jeg gerne have. Også, altså, kan jeg tage den med over i børnenes skole og være sådan lidt, hey... Det er mig med DMA'en. Ja, Flamsdal, vores TV-pris. Nu ligger den hjemme hos ham. Det er lidt irriteret på ham over. Ja. Men det er en ting at have den der pris. Det er en ting også. Og så det er sådan en ikonisk statuette, DMA. Mm. Det er ligesom, jeg kan huske, jeg har set den mange gange før. Og Albert, produceren for Benal, han har vores P3 guldpris. Sådan den store guldmorsten. Jeg tænker, så fint, så kan vi bytte. Ja. Så har jeg noget at bytte med. Det er jo en vild ting, at man er kommet dertil. Ja, det er vildt. Nu talte jeg jo med Silas lidt om det her med rejsen, som podcasten også hedder. Er noget, du har tænkt over egentlig på det sidste, eller kom det ret tidligt til dig, det her med, at man skal huske, at rejsen måske lige, skal være lige så vigtig som målet? Fordi når du vinder en DMA eller en P3-pris, dagen efter, så er det jo bare en ny dag. Jo. Ja, det er jo ikke fordi, at... Og det er jo det, jeg tror, at jeg er tit rigtig dårlig til at huske og nyde det. Men så vågner jeg også op en gang imellem og siger til mig selv, du skal huske noget af det. Og huske at være i det. Og sådan. Men det, jeg tror også, en del af det der med brændstoffet i at hele tiden tænke i nye baner og tænke på koncepter, der kan udvikle sjælen hos mig selv og andre. Så brændstoffet er også, og det der med hele tiden videre og videre. Men det er vildt at tænke på det der med... Og vi er nomineret sammen med Volbeat og Scarlet Pleasure og Minds of 99. Jeg var sikker på, at der var en af dem, der ville tage prisen. Det var derfor, du tog på toilet. Ja, men så tænkte jeg, fuck det, fuck det der, men det er bedre, at de ikke filmer mig, når jeg taber. Ja, det er det. Det der sure ansigt, man laver også. Ja, det er det.
Men vi var jo heller ikke, vi troede heller ikke, vi ville vinde, altså overhovedet ikke. Der er en video af det faktisk, hvor vi bare sidder, og så der de siger der ved at besvime, og så går jeg op, og så laver en dans, og snakker ind med lort op på scenen, og sådan noget. Det var sgu meget sjovt. Det er stort, det er jo kæmpe. Ja, det er ret vildt, når man var op mod alle. Altså, det var ikke kun sportskategori. Nej, det var sådan en bedst online format, eller sådan noget, ikke? Det er også sygt. Men det, der har slået mig meget, det er det her med at være så målrettet hele tiden. Og det kan jeg også mærke, at du er. Du tænker allerede, når vi har snakket her off-cam, sådan lidt fremtid, og at du er bare klar. Ja. Hvordan minder du dig selv om, at man skal huske at være i nuet? Og det her med, at rejsen, som du også sagde tidligere, da vi snakkede off-cam, det her med, eller det sagde du faktisk lige før, det her med Benja, at der er mange, der ikke ved det, og fuck, og der er nogle skrøbelige ting, vi har lavet, og man er lidt flov, men så igen, så siger du stadigvæk, at det er en del af dig. Det er jo det. Det er jo en del af hele det der med at udvikle mig selv. Og så ture, hvis man er så sindssyg, at man laver det her med musik og siger, se mig. Der er jo rigtig meget sådan, se mig-vibe. Også til at starte med på et tidspunkt, hvor der ikke er nogen, der altså, gider at se på en eller høre på en. Det er en vild rejse. Det brændstoffet er jo helt klart noget med også og gerne vil gøre sig gældende og ud og agere i en social sammenhæng. Mm-hmm. Så det er jo så det der med at kigge tilbage på nogle ting, man var stolt af, nogle ting, man ikke var stolt af og sådan noget. Jeg tænker, at det er jo ligesom, hvis man taler med de dygtige venner, jeg har, der klarer det godt og har en virksomhed, og det kører godt. Det er jo, altså, det er jo de mennesker, jeg kender, der har fejlet allermest. Ja. Altså, sådan er det bare. Fordi, altså, hvis, lad os sige, du en 10% af din forsøg bliver til noget magisk, så er der 9 gange, der, hvor det bliver rigtig grimt. Men du ved, du var ikke kommet til den succes. Du ved ikke, om succesen kommer på du ved, forsøg 2 eller 9. Mm. Så det er jo bare det der med at skyde. Og så er min erfaring nu, at de ting, folk holder mig op på, det er de ting, de godt kan lide. Så der er ikke heldigvis for mig, så mange, der siger sådan, åh, jeg kan huske det der nummer, du lavede dengang, det var fandme dårligt. Og det er jo det, der så, det holder de for sig selv, og det kan de også bare sige til mig, men jeg tror, det er ligesom FX Twin, den engelske producer, der har udgivet jo tusindvis af numre, og er en af dem, der har udgivet mest lort nogensinde, men også en af dem, der har udgivet mest godt. Mm. Young Dog, for eksempel. Young Dog, eller alle de der Future, alle forskellige. Ja. Det er jo bare noget med at en skabertrang, og så er der noget, der er godt, og noget, der er skidt. Og, ja. Mm. Det er sjovt at tænke på, at alligevel at din rejse har været ret vild, fordi at du sagde lige noget før med, at du lavede noget en gang, som ingen lyttede til. Ja, lige præcis. Og det gjorde du alligevel med No Disrespect i lang tid. Ja. Tror du nogensinde, du ville ramme den? Eller? Jamen altså fra... Jeg startede med at skrive lidt sådan bare til skrivebordskuffen, fra jeg var 13 år. Og det er jo ligesom min sindssyge, som min kone kalder det. Hvor allerede dengang tænkte jeg, du ved, du er den bedste til nogensinde har gjort det. Og hvis jeg kigger tilbage, så er det jo helt evident, at det var jeg ikke. Så jeg tænker, husker mig også selv på nu, når jeg tænker det stadig nu, at det er formentlig stadig heller ikke. Men så har jeg hele tiden haft den der med, altså at der var et eller andet ekstra, eller sådan, men det var også bare min glæde ved at overraske mig selv i det. Mm-hmm. Så drivkraften har hele tiden været det der med, at jeg følte, at jeg havde noget, som kunne bidrage til andre menneskers liv. Okay. Og så er det først kommet efterhånden, at der faktisk var nogen, der... Men der var, jeg kan huske, men så er det også de der små succesoplevelser, sådan, okay, der var lige nogen til at starte med, der sagde, okay, det var fedt. Okay, og så du tog de små skridt ligesom. Og så er det bare sådan, hvad der lige fører med videre til det næste, ikke? Fordi der er mange af dem, jeg har lavet musik med, der har taget uddannelse og lavet noget andet, og det kan være, fordi de ikke lige fik den samme 0,1 promilles optur over nogle små ting. Men jeg tror også, der er mange, der laver musik fra start af, hvor de bare tænker, jeg skal bare ramme den. Ja. Og det bliver man syg i hovedet af, fordi at de fleste musikere, jeg kender, der er dygtige, det er jo dem, der gør det fra hjertet af, fordi de synes, det er nice, og det er noget, de er født til, og det elsker de, og det er deres, altså, det er deres alt. Ja. Jamen, det er det. Og så måske har du bare haft det sådan der, og så har du ikke tænkt så meget over det.
Nemt det der med også, at jeg fandt ud af i folkeskolen. Jeg klarede det ret godt i folkeskolen egentlig, men det kædede mig lidt. Så jeg tappede lidt ud af folkeskolen i princippet allerede i sådan 7. klasse, og havde ekstremt meget fravær. Og der lærte jeg på en eller anden måde, at det er sjovere at gøre, hvad jeg har lyst til. Og dengang kunne jeg ikke kanalisere det 100% over i musik, men, ja. Men der blev jeg familie med tanken om, og gøre det der fedt for mig selv, fordi så i det mindste er jeg glad ved det, og det er også det, der ligesom, tror jeg, har båret det videre ud i at bare blive ved og prøve det, ikke? Og jeg har gennemført en gymnasiel uddannelse, det var, hvad det kunne blive til, men det var på skamfuld vis med, du ved, kun at gå til eksamenerne og ikke til undervisningen og sådan, så jeg altid... Og falske papirer også. Ja, ja, lige præcis. På min gode ven ude fra Amager, men det er bare... Så det der med... og gøre det, der føles godt for mig selv. Og så er jeg så heldig, at det har ført ud i nu, at det er et arbejde. Ja, du gør det jo utrolig godt. Du snakker om sådan noget med, at det er en branche, og der er meget se mig. Og du snakker om det her med, at det er alligevel en vild ting. Man skal være en eller anden form for narcissist på en eller anden måde, for at lave det, man laver, også det, jeg laver. Du slår mig ikke som typen, som er en se mig. Nu kendte jeg dig ikke, før du lavede musik. Ja. Eller før du blev helt kendt. Jeg prøver at skjule det. Min kone er meget specifik med, at hun kalder den hele tiden. Men det er jo bare... Altså, hvad siger hun? Jamen hun, altså, hun giver ikke rigtig en fuck for noget af alt det her sådan musikting og så videre. Vi har også kendt hinanden fra før, at det ligesom, at der skete noget. Men det er et brændstof. Altså, jeg vil lyve, hvis ikke jeg sagde, at en del af brændstoffet er at lave noget, som får en respons, og folk siger... altså, i sidste ende, en simpel måde at sige det på, er, at en del af brændstoffet er likes. Og så kan man altid sige, hvor er likesene stærkest? Om det er Instagram, eller koncerter, spille koncerter, hvor folk klapper, eller folk, der siger til mig, hey, jeg har lavet den her tatovering med noget, du har skrevet, og det betyder meget, og et eller andet, vi spillede det her nummer til min fars begravelse, eller et eller andet. Men det er en del af brændstoffet, og gør mig gældende, altså det er ligesom mit råstof i den sociale sammenhæng på en eller anden måde. Og det, nu vil jeg gerne gøre det så godt som muligt, men der er helt sikkert brændstoffet i det, og jeg tror, hvis jeg lavede noget, hvor der ingen, der gav en flyvende fuck for det, så tror jeg vel, så er jeg ikke sikker på, at jeg ville have lavet det. Måske ville jeg bare blive ved, og så bare jagte. Men du var alligevel i gang i lang tid. Ja, men jeg har jo... Stå på scenen der, der er kun 5 mennesker måske, og der er ikke nogen, der ved, hvem du er, og det er sådan lidt flov, kommer lidt derfra og tænker, fuck, man. Ja, men tænk. Og møder folk på gaden, hey, hvad laver du? Jamen, jeg laver sådan lidt rap og sådan noget. Ja, lige præcis. Er du gane nært? Du ved, eller nå, okay, fedt. Altså, har det været en hård tid, eller har det bare været en tid, hvor du tænkte, nå, men det er bare, hvad det er? Jamen, eller? Jeg tror bare, at jeg har været så heldig, at allerede sådan fra starten har der været små frø af succesoplevelser i sådan... Så startede jeg med at rappe, og så Pede B, ham der laver freestyle, han hævde fat i mig, fordi han havde hørt noget, jeg lavede, og sagde sådan, okay, det er fedt. Og han havde gang i, så spillede han i Aarhus til noget, der hed Aarhus Tukket, hvor der var amerikanske rapper, der spillede, og sådan fik jeg lov til at spille derover, og han tilbød mig en penge for at spille, og... Så bare sådan en bitte små ting. Skies der, ikke? Den bare sådan en lille bitte, og tænkte sådan, 500 kroner, det er jo fuldstændig sindssygt. Tariffer på rust og sådan noget. Ja, jamen, det er det. Så jeg tror bare, i forhold til mine forventninger, har der hele tiden været sådan nogle små frø af... Men måske også fordi, at jeg... Da jeg gik i gymnasiet og i folkeskolen, så var jeg måske bedre end dem fra min klasse eller fra min omgangskreds til at lave det. Ja. Så jeg var ligesom ham i gruppen, der kunne et eller andet sammen med også et par andre. Altså det var dem, du målte dig med. Ja, ja. Det er så også vigtigt, sådan, okay, fordi... Det er fedt, og det er der, okay, du laver det, og så er der ham, han er god til at spille fodbold, og ham der, han er god til at ryge bong, og du ved, så vi alle sammen havde på en eller anden måde vores identitet. Det er et sygt talent, ikke? Og så tror jeg, balancen, så tippede det bare sådan, så kom vi med i Karrierekanonen, og så derfra, så begyndte det sådan, okay, så var der noget label, og så okay, lidt mere mønt, og sådan bum, stille og roligt. Og så ligesom, så snart jeg bare var 2 skridt ind i den rejse for at blive på topic i på podcasten, topic, ja. Så var det bare sådan, så blev jeg lidt suget ind af den.
Og det kunne lige så godt bare være blevet noget andet. Ja. Men jeg er glad for, at det blev det her. Indtil videre. Ja, 100%. Jeg plejer altid at sige, at lige med hvad der sker, så kan man altid vende perspektivet om. Mm. Altså, hvis man virkelig går i dybden med ting. Ja. Og det lyder som om, at du bare har været sådan lidt, jamen, i stedet for at jeg skal sammenligne med ham her, så er den bedste i min klasse. Ja. Og du ved, alt det her med at sætte forventningerne så højt i ens liv, at man kun kan blive skuffet. Jeg plejer at sige, når jeg rejser, så har jeg ingen forventninger. Oh, nej. Fordi jeg har været på rejser, hvor at vi snakker, jeg har haft det bedste hotel, det bedste, den bedste strand, den bedste, det bedste mad. Og så blev det standarden. Og det var bare nogle af de dårligste rejser. Ja. Fordi at det var sådan, jeg satte forventningerne så højt ved alle de her ting, jeg gjorde, at jeg kunne kun blive skuffet i. Ja. Så nu, når jeg rejser, så booker jeg bare et eller andet hyggeligt. Ja. Booker et eller andet hyggeligt sted. Gør det her, spiser her, og så ved jeg bare, at for det meste, når jeg sætter mine forventninger lave, men det giver jo sig selv jo, så mentalt kan du jo nærmest kun blive glad. Ja, og bygger de der succesoplevelser op på noget. Det er det. Altså, jeg kender folk, der har tjent rigtig mange penge, som så netop så er det kun de bedste kokke, og de bedste restauranter, de bedste biler, og du ved. Så alt andet, det er en letdown. Og det kunne jeg kan huske, første gang vi spillede i et udsolgt Storvika, hvor jeg tænkte sådan, okay, jeg kommer aldrig til at bede om mere, det er det sygeste, og det var det sygeste koncert, og sådan. Men så bagefter, så er det sådan, okay, du ved, hvad er det næste, du ved, så er det KB-hallen, du ved. Og så spillede vi et udsolgt KB-hallen, og jeg tænkte, okay, det kommer altså, og det er bare sådan helt, så i stedet for at sige sådan, dengang vi spillede på et udsolgt Stengade 30 ude på Nørrebro, var jeg også bare, altså, at prøve i hvert fald, jeg er ikke god til det overhovedet, men jeg prøver at ikke at binde min succesfølelse op på ligesom større, vildere. Det skal man ikke, det er så farligt, man. Ja, wow. Ja, min kone er god til, og nu også nu med ungerne derhjemme og sådan noget, og så bliver det meget hold them down, du. Ja, og det har været rigtig sundt for mig, fordi jeg også sådan, jeg kunne nemt bare, tror jeg, svæve lidt ud af det der. Ja. Så meget af mit liv handler også om og du ved, se min datter smile og sådan nogle ting, som jo også altså er en heldig magnet. Tilfældig og heldig magnet, men det er bare blevet sådan, og det er så på den måde, men det er svært. Jeg synes, det er svært, fordi det er jo en, det er både en drivkraft ting. Også jo, fordi hvis du bare var tilfreds med, hvad du stod i, ville du jo aldrig udvikle det. Det er det, så kommer man aldrig, og nu tænker jeg mere på sådan, okay, nu går vi tilbage og spiller Storvika her, og jeg tænker sådan, okay, men prøv at perfektionere det, og nyde det, og hele min følelse omkring det at stå der. Første gang jeg spillede, var jeg jo ekstremt nervøs, og sådan, men nu er det blevet sådan noget med det, at være til stede og nyde det, og men det er sundt at være fanget af det, også bare sådan, men det at være, men man kan sige, det er jo bare en syg ting, og det er jo det samme med det, du laver, at der kommer folk op og siger, hey, det er det vildeste, og det her betyder det for mig, og så videre, og 100%. I takt med at opleve mere og mere det, så er det også sådan, prøver at være bevidst om, at det ikke skal ligesom farve mit sind i en negativ retning. Ja. Fordi det er unaturligt på en eller anden måde, at der, jeg oplever rigtig meget, at folk kommer over og taler til mig, som om, at vi har haft en relation fra gamle dage, også alle mulige steder i Danmark, i Aalborg og i Aarhus, og det er jeg jo ekstremt glad for, men det er også bare vigtigt, at at være menneske i det, altså lidt rigtig meget, som du også er, at, fordi jeg synes også, at jeg ser andre folk, der ikke bibeholder det der. Nej, det skal vi faktisk tale lidt skjold, om. Så bliver det et skjold mod sig selv i sidste ende. Vi skal faktisk tale lidt om det lidt senere. Nu vil jeg prøve at break det lidt down på nogle nye ting. Ja. Vi har jo en sindssygt god samtale. Vi prøver at gå lidt tilbage. Almindelige børn jo, hvis man skal sige almindelige børn, de går jo måske ud og spiller fodbold og alt muligt og hygger sig lidt. Jeg var god. Jeg var faktisk god til fodbold. Var du det? Det er der ikke så mange, der ved. Jeg spillede B93. Okay. Og vi smadrede. Der er jo altså billeder fra Østerbrovis. Jeg har derhjemme. Hvad det må jeg lige sende til dig. Jeg spillede midt. Nej. Sådan en bulldozer der. Jeg var meget, dengang især var jeg meget sådan to hoveder højere end alle andre. Okay. Og det var sådan noget drenge, den alder der, ikke? Men
sådan noget med at score for midten rigtig meget og sådan noget. Men det var også, så kan man sige, var det sådan noget retard ball, men det var det ikke. Så det var sådan noget Østerbro-vis og kæmpe målscore. Det vidste jeg slet ikke. Det er der ikke nogen, der ved, tror jeg, om Benal. Men det er jo svært at sige Benal faktisk, for det er jo en gruppe jo. Ja, Benal, Benjamin og Albert. Benjamin, vi skal bare sige Benjamin. Eller jeg siger Benja i dag. Ja. Nej, det jeg vil sige før med almindelige børn, det var bare, at du var jo typen, hvor at din far gik ind på biblioteket og gik ovenpå, og ja, så satte han dig ned i biblioteket. Ja, har du kunnet mærke, at den tid på en eller anden måde har sat sig i din musik? Helt klart. Man kan sige, en ting er bare sådan rent det der med at se min fars livsførelse. Mm. At han ikke havde et almindeligt 9-4, men han skrev digte og var derhjemme og sad på sit kontor. Og så var det min mor, der ligesom var ude og havde et normalt job. Så både det der med at se det, at det er okay at lave det, der er fedt. Så både på den måde, også det der med ords betydning. Ja. Jeg har været til utrolig mange digtoplæsninger som barn, og høre folk stå og læse langsomt, sådan jeg har sådan agtigt op. Legende. Og det, så betydningen af ord, og betydningen af at lave noget, der, hvor man er rigtig glad. Og især et ord. Ja. Hvad er det? Du tænker, er det succes? Eller, ja, det er lort. Det er lort, det er rigtigt. Den har du også hørt mange gange, men det vil jeg faktisk gerne vende tilbage til. Ja. Det er en ting, du siger rigtig meget. Det er metafor, men det er det der med at prøve. Jeg prøver at bruge ord, som... fordi det, jeg synes, jeg lærte også fra min fars digtoplæsninger og andre forfattere, det er, hvis der er noget, der ikke tænder mig, i hvert fald i brugen af sproget, så er det, hvis man bruger en masse fremmedord for at ligesom hævde sig selv på, eller bruge nogle lidt forkringlede metaforer, hvor det sådan, hvor det sådan praller lidt af på mig. Mm. Så jeg kan godt lide at bruge et sådan forholdsvis jordnært talesprog. Så selv, du ved, folk, der ikke læser bøger, eller sådan, så det er sådan for alle. For alle. Du tager det ned til et niveau, hvor man kan være med. Kim Larsen-agtig, og også, jeg synes også, det er sjovt. Det er den måde, folk snakker med hinanden på derude. Hvor, altså, jeg har en lidt en aversion mod fremover. Jeg ved ikke engang, om måske er aversion også et fremover. Det er det nok ikke. Nej, men i hvert fald, det vil være en kæmpe selvmusik. Nej, så, men i hvert fald så bare sådan gør det jordnært. Ja, og, så, og lort er jo bare sådan, det kan være dårligt, det kan være godt. Ja. Det er jo en kæmpe metafor for livet. 100%. Også især nu med ungerne, og vi har en lille baby derhjemme og sådan noget. Jeg har ikke noget mod at skifte blæer og sådan noget. Det er også typisk dig at sige noget, der er så sort, lige pludselig lyver det på. Prøv jeg ved ikke, om der er andre forældre, der hører det her, der tænker, men jeg har faktisk fået det sådan her. Jeg synes, det lyder sygt det her, men det må være naturens måde. Jeg kan ikke være den eneste, men hvis jeg er, så må I klippe det ud. Men jeg synes, min datters tis lugter godt. Altså, det lyder helt sygt. Men der er sådan en, du ved, det er ikke fordi, jeg rører ved det eller noget, men jeg synes bare, du ved, det lugter godt. Ja. Det er ikke lort, og det er en helt anden. Nej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det nu. Men det er sådan exclusive på en eller anden måde. Det er bare sådan, jeg taler med min kone om det. Det må være naturen til et eller andet, for vi skal beholde. Det er sikkert noget. Der er også mange irriterende ting ved at have en lille baby. Men lige det der, det er sgu hvor griner. Nå, men Benjamin, prøv at høre her. Ja. Til alle lytterne, ikke seerne. Så vil jeg rigtig gerne kort lige fortælle, hvordan jeg finder dig. Ja. I 2012. Ja, det er 12, det er lang tid siden. Vi skal til at lave nogle cyphers, som er jo sådan en ting, hvor at man rapper en masse af gangen. Ja. Så går man ind, lægger sin ting, går den næste ind. Ja. Og der lavede vi i 2012 en 4 cyphers, hvor du var med i cypher 2. Ja. Og den cypher 2, det var en grime cypher. Fordi at grime var jo ret populær. Så havde vi en cypher, som var lidt mere gangsteragtig. Ja. Så havde vi en cypher, som var lidt mere boom bap, hvor det var halv dansk, halv engelsk rap. Ja. Og så havde vi en BOC-cypher, hvor alle drengene fra BOC var på. Ja, lige præcis. Historien er jo, at vi skal til at finde folk til cypheren. Ja. Den kender du måske ikke, den her. Og så er jeg oppe i et studie. Krak. Nej, du går på krak og siger, hvad fanden ligger over på det her beat? Ja. Så hvad hedder det? Nej, så er vi i det her studie, og så snakker jeg med Emil Kruse, hedder han jo nu. Ja, lige præcis. Jeg var sammen med ham i dag. Er det rigtigt? Ja. Og så, Emil laver også nogle ting, vi er også ret gode venner. Ja. Så siger han så til mig, at vi manglede jo en rapper.
Og så siger han så til mig, kender du ikke ham af Benja og sådan noget? Så var jeg sådan, nej, fanden er det, mand? Spiller han det så? Og jeg har altid haft kæmpe respekt for aesthetic, eller du ved, og ja, helt tilbage præcis. Fra slingtiderne ja, med ja. Ham, og var det ikke Larry, han hed, eller? Jo, lige præcis. Jo. Og de har jo været med fra day one af den nye generation af hvad hedder det, af rap. Og han siger så, lyt til ham her, og så spiller han noget af dit shit, og så er sådan der, fuck, en syg stemme, mand. Du har jo den der, altså, du har den der meget dybe, meget skumle stemme, ikke? Ja. Meget sådan, du ved. Ja. Og så siger han, fuck, han lyder, han er på og sådan noget. Men kan han godt lide grime, og kan han godt lide sådan nogle, du ved, UK-ting og sådan ja. Noget, fordi han skal jo ligge på den her. På grime-serveren, ja. Så var han sådan, ja, G, kom nu og sådan noget, du ved det ikke og sådan noget. Så ved jeg ikke lige, nu kan jeg ikke huske alarmen, om jeg ringede til dig eller et eller andet, ja. Og du var bare sådan, fuck, hvor fedt, er du sikker på det, og ja, sådan noget, med ja. Alle de her, og sådan noget, du ja, ved, det er 2012, så var sådan, ja, ja. Stanley Most var med. Stanley Most var med, og altså, originalen af Dansk Rhyme i DK, ikke? Ja. Og så siger du så, ja, og så gør vi det så, og så, så kommer du, og så tænker jeg har jo aldrig set dig før, og så ser jeg jo revisoren jo. Ja, lige præcis. Og så tænker jeg, nej, det her, det der er et eller andet her, der ikke giver mening. Stemmen er sådan her, rappen er sådan her, ja. Men ansigtet er sådan her. Ja. Så var jeg sådan, okay, fuck det. Og jeg er jo ung jo, så jeg er jo meget, hvad hedder sådan noget, jeg skulle til at sige overfladisk, men det er jo måske rigtig nok god at bruge. Ja, ja. Jeg var meget sådan, hvad ser det med det samme ting? Jeg tænker ikke så meget andet end det. Nej, nej. Når man er ung, tænker man måske meget sådan, ikke? Og så skal jeg lige spille, hvordan det faktisk lød. Ja. Ja, ja. Er I klar til det derude? Ja, ja, ja. Okay, vi fyrer op for den her. Stilheden råber tidlig om morgen. Det er angstfyldt ligesom at skide i skoven. De dogne er enige om slid ikke er sjovt, men jeg kan ikke lade være med det gid, jeg kunne sove. Havde fuld blik på min krop, nu du ligner en, der lige har spist lort. Ja, det er godt, du bare kom med den næste i køen. Du lyder som en gris, der er tæt på at dø. Folk tror, det er nemt lige her. Hvis du gerne vil have op, må du kæmpe lidt mere. Når der tv på, vil de hoppe på et ben. Din drøm, den er dum, knæk, stop med at sten. Hårdt arbejde føles så godt. Hvis du ikke lever sådan her, kan du ikke dø som os. Du ved det, Benjamin og Albert, check. Det er ude solskin midt om natten, nu er vi tæt på gud. Sådan er det. Sådan er det. Sådan er det. Sådan er det. Jamen det er jo, der bliver Robin Al og lort og skyde i skoven. Og, nej, men jeg kan bare huske, da du lagde det. Du ved, Jan Elhøj var der jo den dag. Ja, han var jo verden jo. Ja, ja. Der var mange legender med i den der ting, som den dag i dag også bare boomer inden for musikbranchen. Ja, ja. Alle mulige. Alle der charter var med de der cyphers. Altså 2012, det er ret, det er en syg ting. Ja. Men, der var du first mover. Ja, en lille smule. Der var også andre, der var cyphers. Dem var du fandme også vild med. Dem vil jeg lige prøve måske at tale lidt med dig. Men det, der så sker, det er, at så begynder jeg jo at lytte til mere musik fra dig, fordi jeg begynder at tænke, hvad fanden sker der her? Ja. Og så kommer der et track, der hedder Elvis. Ja, lige præcis. Det var, jeg tror, det var og jeg kan vores huske, andet track, vi puttede ud. Ja. Jeg er jo vokset op med Dizzy Rascal og Kano, ja. Når det kommer til UK rap. Ja. Jeg har aldrig sådan rigtig været en wily type. Nej. Og så spiller de, så falder jeg så over, hvad hedder det, Elvis-nummer, ja. Og der hedder du faktisk Benal. Ja, lige præcis, der er vi i gang. Ligger på SoundCloud, jeg kunne sgu lige til at finde det i dag. Ja, ja. Tænker, fanden ligger det der nummer henne? Ja, ja, det er det. Og sangen starter sådan et godt gang i den, eller starter faktisk rigtig stille og roligt, så bygger det op. Men jeg spiller den fra lige inden, at den går. Beat og switcher lige pludselig helt op, bassen, trum, alt bliver bare lige pludselig sådan helt syg. Ja. Og jeg var sådan der, det her, det findes ikke dansk rap. Og det var sådan, wow, hvad fuck sker der her? Prøv at lytte til det her engang. Når de kigger på månen, det er Albert og Ben, hopper på alt, til vi falder igen. Ud under himlen med latter i stemmen, når vi løber som børn, til de kalder os hjem. Ligesom at smage på den grøn, der er intet, der dræber min drøm, for der er ild i min penis. Du siger syg, og så vidt er vi enige. Knipper med beatet som Gilly og Casey. Hvorfor lad være, når det er smukt? Din kombination af koncerter og druk. Havde jeg vidst, at mit liv kunne blive alt i min drøm, havde jeg aldrig lavet sove med strøm. Den grønneste kræn, der røg i mine lunger, så øjnene er lukket, når støjen den sommer. Vi kæmper for alt, hvad vi elsker til graven. Kærlighed, Albert og Benjamin Hav. De tror, de faldt i døren. Sygt. Det var før min stemme gik i overgang, sådan helt officielt. Hvor kom al den aggressivitet fra i din musik, når man tænker på, hvor dejlig en onkel du er i virkeligheden? Ja. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg tror,
Ja, det er svært at sige. Måske var det sådan der, jeg har brugt 10 år af mit liv på at sidde i en rygeklub på Østerbro. Og bare være der, altså hænge ud, du ved. Men det var ligesom min ungdomsrejse der. Og det stoppede jeg med, og stoppede helt med at ryge weed. Så fik jeg bare sådan en, okay, jeg kunne smage livet, jeg kunne dufte alting, det hele var sådan. Mm. Og så mødte jeg Albert, der producerede atypisk i forhold til, hvad jeg ellers havde hørt. Sådan meget energisk og sådan. Så tror jeg bare, jeg kom lidt op at køre. Det var derfor? Jamen, jeg ved det ikke, altså. Du virker som en meget stille og rolig type, og sådan, ja. Når man hører dine gamle ting, også på de der andre cyphers, du har været på. Ja, altså, men jeg er sådan stille og rolig. Du er benhård på dem jo. Altså. Men jeg tror, aggressiviteten er det der med, at energien i musikken, det har jeg fundet ud af senere, det er, at jeg behøver ikke at råbe på den der måde for at have en energi. Men energien er sådan det der. Jeg kan godt lide, når den er helt op. Jeg kan også godt lide, når den er helt nede. Mm. Jeg kan godt lide, når den er helt op. Så det var sådan, jeg tror, jeg skulle også bare bevise mig selv over for Albert. Og det er jo en rap-ting, jo. Man skal altid lige vise hvad man kan. Hvad er det for noget? Og vi spillede lige omkring, vi puttede noget, spillede vi til sådan en stor festival, elektronisk festival, der hedder Raw. Det var vores første job overhovedet. Okay, til Raw, sygt nok. Ja, det var en ret vild oplevelse. Det er sjovt at høre det nummer. Det er virkelig bare sådan mange minder og. Mine to store søstre kom og så koncerten, og det var sådan, åh, fedt, mand. Ja, det, altså, jeg lavede jo noget research her i går og i dag, og så fandt jeg det der nummer, så var jeg sådan der, wow, ja, det minder mig også om de tider, hvor at den helt nye generation startede jo af alle slags rapper fra kryds og tværs. Ja, ja. Det er jo ikke kun BOC og Kid og alle de her. Der er jo hele den her movement rundt om, som mange dengang ikke rigtig kendte, fordi det ikke var så mainstream. Ja, det er det. Hvornår sker det her break egentlig, og hvorfor sker det fra at gå og være den her hårde rapper faktisk, til at lave kærlighedshistorier på techno-beats og elektroniske beats? Det er jo et stort switch. Hvorfor sker det, og hvordan sker det? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, at vi sendte det her nummer Elvis til Karrierekanonen sammen med et andet nummer, der hedder Banal. Og det er også sådan lidt hårdt i det. Og så tror jeg, i hele den her rejse med Karrierekanonen, og måske også meget samtaler med, vi havde tredje medlem i Banal faktisk på et tidspunkt, der hedder Lukas Lunderskov. Yeah. Meget også i samtaler med ham, omkring sådan hele det der med sådan at være, du ved, der var jo stadig unge, ikke? Og sådan være hård og hiphop og sådan bum bum. Men også det der med sådan hans skrøbelighed, der er også sådan. Der er også noget benhårdt i at have en skrøbelighed til stede i sit virke og i sine sådan, refleksioner omkring. Du kan se, da jeg hørte dit interview med Steps fra sidste podcast, I lavede, som jo er, du ved, en af de allerhårdeste i Danmark på mikrofonen, men hvor man kan også mærke ligesom, sjælen og roen og de skrøbelige refleksioner inde bagved, altså sådan som alle mennesker har det. Men det kan man også høre i hans musik. Jeg havde faktisk tænkt mig at spørge ham, vi gjorde det så, da interviewet var færdigt, at når jeg hører hans musik, så synes jeg, at jeg hører ordet meget svigt. Ja. Altså på alle mulige måder. Ja. Og det er også hans sidste nummer på hans album. Ja. Så det du siger, det er, at I begyndte at vente om at sige, i stedet for alt det her hårde her, så er der jo også der er noget nice ved den anden side af det. Det er det. At være sådan åben, og jeg er jo bare en. Altså, jeg kommer fra. Jeg har tre søstre, nu tre piger derhjemme, og en mor og min fars kone. Altså, jeg er kommet fra et meget sådan østrogent miljø. Mm. Og også det her med digte fra min far og sådan noget. Så det der med sådan følsomheden i det, men også min ambition om at røre folk. Det kan man gøre med hissig energi ved at stå og råbe med ind i hovedet. Man kan også røre folk ved at kigge den dybt ind i øjnene og sige, jeg elsker dig, eller sådan, der er, der er, du ved, de der små grundstoffer af sådan eksplosioner kan ligge i mange af de der ting. Det krævede lige noget mere sådan refleksion, men så min ambition er også fremadrettet, at hvis den er helt nede og helt skrøbelig, så være helt skrøbelig, helt nede, og hvis det er helt op, så er helt op. Mm. Det der med at spille live, det er jo også, at det er typisk de meget energifulde numre, der virker bedst, hvis man skal måle på, om folk hopper eller sådan nogle ting. Mm-hmm. Og det er lidt sværere at måle på, om folk står og har et moment for sig selv indadsluttet. Og det sælger heller ikke lige så mange fadøl, så man kan sige, på en festival vil man nok typisk høre
Benal i sådan lidt mere energisk mode. Men jeg holder meget af, ja, af begge dele. Har du egentlig nogensinde været en fan af sådan noget musik, som Albert kommer fra? Altså han kommer jo fra at være afryder på et teknodisco. Ja, lige præcis. Du er virkelig gået dybt på... Ja, vi lytter jo til lidt at være, ja. Ikke rigtigt faktisk. Ikke før jeg mødte ham. Han har introduceret mig til rigtig mange forskellige... Lytter du til det sådan der? Det var, altså sådan nu... Ja. Nu, jeg vil sige helt klart, at Albert har åbnet mine øjne for sådan en mere bred ting, og nu hører bare alt musik, og det er også ligesom i forhold til mit tekstunivers, at noget, der ikke skulle være så bundet op på sådan en hip-hop-ting, men mere sådan en menneske-ting. Ja, ja, ja. Sygt. Jeg har en note her på min bærbar, hvor der står, musik, der lyder ligesom rap-digte ovenpå elektroniske beats. Og nu, når vi har talt her en lille halv time, så giver det jo mening. De faredigter. Du møder en, som arbejder på et disk og afryder. Jeg har også arbejdet som afryder. Ja. Det fucking griner. Ja. Man er inde i miljøet. Ja. Man taber ikke penge. Man tjener penge. Ja. Og man drikker ikke. Ja. Så man får faktisk stadig det der med, at man går i byen. Ja. Men man laver penge på det på en måde, faktisk. Ja. Det er bare en dyb ting. Så skud ud, Albert, for at, lave det der benhårde arbejde. Ja. Men det sagt... Vil jeg faktisk rigtig gerne spille en af mine yndlingsnummer fra Benal. Og jeg introducerer det faktisk bagefter faktisk, fordi at jeg synes bare, at vi skal gå ind til det. Ja. Og det lyder faktisk sådan her, og det er et rigtig dejligt nummer at danse til. Ja, spændende. Så det lyder sådan her. Sindssygt, jeg har danset fucking meget til den her sang. Omtryk, det er jeg også. En af de ting, som folk faktisk rigtig godt kan lide med mig, mine venner, mine tætteste folk, det er, at når jeg begynder at danse lidt, for de flækker altid at grine. På Instagram, min ven, han sagde engang, at hvis du lavede en Instagram, hvor du bare kun dansede, så ville den få, jeg har jo kun 13.000 followers lige nu, han siger, at 100.000 hurtigt, altså. Ja. Det skal du til. Ja, jeg laver sådan en, laver en ved siden af, danse Instagram, ikke? Nej, men prøv at høre, det her nummer, det elsker jeg. Jeg tror endda også, det snakker vi lige om, da det blev spillet, at jeg måske har lavet en premiere på videoen, eller sådan noget på DDS, eller sådan noget. Og det kom jeg faktisk i tanke om nu. Du har været god til at supporte det, før der var nogen, der gad at høre det. Ja, præcis. Men det var også derfor, det er en spændende rejse, en spændende tur, at vi så sidder her nu, at jeg har mit eget lille hyggelige radioprogram, som jeg aldrig nogensinde har troet i mit liv, at jeg skulle sidde her og lave noget radio. Altså, det er jo sådan en ting, hvis man er en 18-19 år i den tid, vi lavede. Ja. Det er jo sådan en kæmpe drøm. Ja. Altså sådan, at sit eget radio show. Det er sådan, wow, det er sådan en... Nå, men det, jeg vil sige i hvert fald, det var... At, nej, men det er fordi, det er... Det, det slog mig bare lige sådan, at det er jo en vild ting. Ja, det er det. Du siger mange vilde, vilde, vilde ting, faktisk generelt, men også på det her nummer. Og nogle af tingene vil for nogle mennesker måske ikke give mening. Mm. Men det sjove er, at nogle gange kan du sige en sætning, der er så enkelt. Ja. Der er så enkelt. Men for mig er den ene sætning tre forskellige ting. Ja. Og jeg ved ikke, om det var, fordi jeg tænker lidt anderledes, lidt mere abstrakt, lidt mere dybere. Mm. Men også bare den der, du laver du. Ja. Det er måske ikke alt, der fanger, at du lægger på telefonen og alle de her forskellige ting. Og det er så sikkert usikkert at sige, de her forskellige ting. Har du oplevet nogle gange, at folk siger sådan, at hvad er det for noget musik, du laver? Ja, altså sådan, du snakker jo bare lort. Ja, men det er det.